Okay, I alle sammen, I kender reglerne, ikke? Jo. Ja, ja. Opfører jo. Jo. Og jeg kommer til at join hold 2. Jeg er den eneste, der kan join hold 2, fordi hold 2, det er dem, der skal finde. Marie, hvad er reglerne? Når man gemmer sig, og man bliver fundet, så er I fundet. Hvis jeg siger, at jeg har spottet jer, så må I ikke bare løbe og finde et nyt sted. Så er I fundet, okay? Og så skal I ikke bare løbe rundt som små kyllinger. Er I fundet, så er I fundet, okay? Man må heller ikke dræbe andre. Og når man dør, så skal man stå stille det samme sted, for hvis I løber rundt på mappet, så bliver jeg forvirret om, hvem jeg har fundet og ikke fundet. Så når I dør, så er I døde. Når I bliver spottet, så er I spottet. Og så er det. Jeg sætter lige mappet herop, og nu er ikke noget med at join, før alle er kommet ind. Der er nogen, der har shit computer. Okay, ja, nu er ikke noget med at dræbe hinanden så. Nej, hvis vi går væk. Nej, jeg så først. Gå væk med jer. Er det her legit allerede ved at gå galt? I må godt rykke jer rundt på mappet, så længe jeg ikke har spottet jer. Så hvis I nu tænker, okay, jeg har lige været her, så må I godt løbe. Men hvis I er spottet, så er I spottet, okay? Haha! Der er en, der er spottet! Hvem er det? Nej, jeg ved ikke, at se, hvem det er. Kom her, din lille banan! Du er spottet, aben. Aben, du er så lort. Du har haft 2 minutter til at gemme dig. Hvad? Du har haft 2 minutter til at gemme dig. Og det første, du gør, det er at løbe rundt som en eller anden kylling. Lige gået forbi mig, Marie. Eller, jeg er gået forbi dig. Vi må da gerne snyde dig, ikke, Marie? Nej, I må ikke skyde mig. Selvfølgelig må I da ikke skyde mig. Nej, snyde mig. Snyde. Hvordan snyder man? Hvis I vil... Se den her. Ja, det må I gerne. Det må I gerne. Ja, ja. Marie, kan du lige skynde dig? Hvad mener du med skynde mig? Der er faktisk nogen, der skal nå noget. Ja, jeg skal, hvad skal du? Jeg skal til forfest og sådan noget. Hold din kæft, du er ikke en dag over 10. Ja, lufthavnsejren. Du er en dag over 2. Det er Cypress. Ja, jeg hedder Silence. Det er Cypress. Nu skal vi være søde mod hinanden. Jeg skal nok finde jer. Jeg har faktisk allerede fundet 3. Men der er ikke nogen herinde. Jeg prøver faktisk at tænde support til her. Men jeg tror ikke, de andre de har været kloge nok til at finde ud af, at man kunne det her. Men det var sgu da meget sjovt. Det er da en af de gode maps, det her. Der er altså, det er alligevel bare børn, du snakker med derinde. Der er nogen herinde. True. Hørte vi ikke nogen? Der var en knap. Var der endnu en knap? Hvad satan? Er jeg død? Hvor har du været henne, dårlig. Alma? Vidste du engang, du var død? Jeg kan se dig. Nej, du kender mig. Jeg løber. Rie, hvordan fandt du mig? Ja, jeg lige. Hvordan ikke? Se, sexy white. Jamen, det var da så lidt. Okay, altså, jeg er ikke gået hele vejen igennem endnu. Jeg kom spektakel. Nixi, hvad er det for en gemme? Hvorfor gemmer du dig der? Jamen, jeg var sgu da AFK, jeg sad og spillede Prison, og så lige pludselig så var tiden gået. Hallo, jeg har dræbt en masse, okay? Jeg har dræbt hele 7 mennesker, okay? Så jeg er god. Nej, men jeg var ikke færdig. Jeg har ikke været hele mappet rundt, jo. Jeg skulle have gemt mig i fyrtårnet. Hvorfor gemte jeg mig ikke i fyrtårnet, altså? Hun er jo gået helt op endnu. Hvad fanden laver hun? Der var nogen, der hoppede ned. Chat, var der ikke nogen, der hoppede ned? Marie, hvad laver du? Du er gået op nu. Chat, var der ikke nogen, der fucking hoppede ned? Chat, var der ikke nogen, der hoppede ned? Jeg ved ikke. Jeg går lige ned. Jeg tror, vi mangler 10 eller sådan. Kan Marie ikke dø til fordømme? Du er fornede, hallo? Bygge den på nu. Chat, hvor blev han af? Nej, vi har nødt ikke at se, hvem det var. Nej, chat! Chat, nej! Ses, du! Spotted! Jeg tror bare, ja, noget var. Jeg skulle ikke længere væk. Lidt sammen med ham, Marie. Shadow var der med mig i starten. Jamen, jeg kunne kun finde den ene, jo. Jamen, jeg nåede ikke at se, hvem det var, så kan jeg ikke sige fundet, jo. Hvis jeg ikke være hurtig. Hvor langt skal jeg gør jo, hvad jeg kan. Jeg har glemt. Hvorfor stod der det her, mand? Jeg er blevet helt rundt. Hvor langt skal du lige op? Yes! Fuck mig. Du larmede, Jacob. Du trampede f***ing meget. Hvis du ikke havde sagt noget. Hvordan kan man trampe, når man står stille? Jeg kunne høre nogle små ben. Okay, hvor har vi ikke været? Jeg synes bare, vi har været det hele igennem. No. Yes! Succes! Marie. Hvad? Ikke noget. Se, Similius, mand! Prøv lige at se, hvor god mit aim er, altså. Okay, Marie. Yes, mand! Smør for bare, mand! Det er fuld hack, det her. Hvad ved I, altså? Læg jer ned. Hvem er det, jeg mangler? Okay, kan du give en ledetråd? Du har lige været rundt om mig. Er han inde i huset? Nej. Marie, du går ovenpå, Marie. Jeg sidder stok, gør jeg ikke? Jeg sidder ikke stok nu, vel? Jeg tror, jeg er ved at flække grise. Jeg tror, jeg skal jeg komme ned og gætte dig, eller hvad? Hvordan kommer jeg op herfra? Vi ser ham på trappen. Tag den der. Det var der, hvor jeg gemte mig.
dig! Jeg skulle lige hoppe ned i siden der, ikke? Og så sidde stok. Jeg skulle bare lige hoppe derned. Jeg synes, at det gik godt. Det tog da været kun 20 minutter. 3, 2, 1, stop. Så er det selvfølgelig. Du kommer aldrig til at vinde. Jeg går bare. Du har fundet dig der! Jeg kan også skud. Sådan der, Marius. Du er lort, du har et grimt skin. Okay, jeg har travlt det rigtigt, der er tid på. Jeg har ikke tid til at rende rundt og hygge. Jeg har travlt, okay? I må ikke stresse mig. Jeg har kun 12 minutter. Der er en herinde! Nej, du har fundet en loser fruit. Er det dig, Charlie? Du er pisse, Charlie. Kom her. Vix. Oh my god. Kom her, Charlie. Charlie. Sorry. Jeg har travlt. Okay, Marie, du finder på altså, fordi du er jo dårlig til parkour, ikke? Åh, nej. Er det altså tavligt? Det er decideret unfair at lave parkour. Mod mig. Men jeg er jo lort, du er til parkour. Man skal bare lige bruge sådan 30 sekunder. Du skal bare lige bruge sådan cirka... Ja, du skal lige finde mig. Ja. Okay, det var en. Nej, du fandt mig. Du var den bedste gemmeskud. Jamen, jeg havde ikke set dig. Hvis jeg ikke har set jer, så må I... Godt løb. Ses, Andrea. Verdens bedste gemmeskud. Jamen, jeg er helt herovre. Nej, har du haft en god tid? Sådan, læg dig, mand! Er det sådan tæt på en bro? Så tror jeg... Der! Du har fundet af dem! Du kan godt komme herned, du har fundet! Hvad du har? Læg dig, mand! Man får aldrig et godt game, fordi halvdelen bare sidder og råber hinanden. Derfor er game alive har været... To minutter. Fandt i fucking lang tid. Okay. Sådan! Sådan, ses, mand! Nu mangler jeg kun mig, 6. Nej, du mangler også mig. Jeg mangler 6 mennesker, okay? Oh my. Emilia, du er nok... Det er umuligt, det her. Det her map er gigantisk, og man ved ikke, hvad der er inde for hegnet. Oh my god. Du burde lige skulle lidt op for tempoet her, fordi der er... Jamen altså, hvad fanden? Legit, Charlie, du kan holde din kæft. Du sidder og snakker som død. Altså, please. Ja, præcis. Åh, jeg giver op det her map. Problemet er, jeg ved ikke, hvad for noget, der er ude for hegnet, hvad for noget, der ikke er hegnet, og så bliver jeg forvirret. Ja, det kan jeg heller ikke. Så jeg ved ikke, jeg tror halvdelen måske, at jeg går ud på hegnet. Det var også en dårlig map. Bare roligt, du har stadig 1 minut og 15 sekunder tilbage til at finde os alle sammen, så... Let's go! Yeah. Hvor? Hvad fuck? Hvordan er I kommet de steder hen? Okay, jeg vil lige pointere, at det første game gik godt, okay? Så I'm fine. Det første game gik godt. Jeg sad nede i det. Åh, se hvor sød min kat er, chat. Misa. Så nu går jeg hen og nusser min kat på maven. Thank you. Hvad var det, jeg så? Det var Anders Hemmingsen, tror jeg, der havde lagt en video ud med noget dåseskjul. Hvor der var en, der havde gemt sig nede i sandet. Altså, decideret havde gravet sig selv ned i sandet. Så da ham der, der skulle have den der dåse, og gik væk, så kom han bare sådan op af sandet, som sådan et monster, der bare var sådan dåse! Eller der alt ud af dåsen, var bare sådan det var fandme en next level, mand. Hvem vil ikke have en diller på ryggen, var? Ej, altså. Joinkers, mand. Der er altid de der mennesker, når man er på stranden, som man bare sådan kan se lider virkelig, virkelig meget, fordi de har glemt at tage solcreme på. Altså sådan, man kan bare se, endelig har de lyst til at sådan dræbe sig selv. Og de er bare sådan helt røde. Fuldstændig bare sådan solskårløde. Og man er bare sådan lidt, du er 50 år, og du har stadigvæk ikke lært, at man skal tage solcreme på. Ej, hvor er det irriterende, jeg ikke kan finde den. Det er jo det bedste dåseskjul, jeg nogensinde har set. Hvorfor det er alt ved de gode memes, man ikke kan finde. Det synes Sauna druk holdt ud. Ej, det er stjålet et skilt! Hallo, først er han er død. 3, 2, 1, nu! Ja, bygge! Ja! Jamen, han ligger derude, han død! Han ligger derude, han død! Må lige se, hvor f***ing nuttet min kat er, seriøst. Mita! Åh, den er så nuttet! Man kan se, hun kigger på mig. Man kan se, hun kigger på mig!